I kender jo nok til, at man har været på tur i skoven, og børnene har samlet alt muligt sjovt ind, og så kommer man hjem med det, og hvad skal man egentlig bruge det til? Ja, man kunne jo måske prøve at lave en lille hyggelig fætter, som ham her, musen her. Den er meget, meget nem at lave. Her skal man bare have en flot kogle fra rødgran her, sådan aflang ind, og så skal man bare beklæde den med mos, og jeg synes næsten, jo mere korthåret mossen er, jo bedre er det. Og den her mos, den skal sættes fast med grøn ståltråd. Og det er bare med at starte fra en ende af, og så binde på så godt man kan. Sådan det kommer til at ligge tæt ind til koglen, og ikke falder af igen. Så er det bare at vikle og vikle og vikle, og putte på undervejs. Og jo mere sammenhængende jeres mosstykker er, jo nemmere er det, så kommer man hjem med en masse små totter. Så er det sådan lidt sværere, end hvis man har nogle gode sammenhængende stykker. Når man nu har fået viklet alt mossen på her, så skal man til at tænke på, at den skal have sådan et udtryk. Og nogle øjne og nogle næse, der får den til at ligne en mus. Og det kan man gøre med noget så simpelt som tegnestifter. Og nu skal jeg lige have det her ståltråd af. Sådan. Og den skal lige låses ved at blive sat ind der. Sådan. Man kan simpelthen tage noget så simpelt som almindelige tegnestifter. Og så kan man prikke dem ind som øjne. Og det er en fordel måske lige at tegne selve øjet, før man prikker den ind i mosset her. Og det kan man jo gøre, lige som man vil. Det kan være en søvnig mus, der får sådan en streg her. Sådan der. Og så prikker man den simpelthen bare ind i mosset. Sådan. Og så skal musen have nogle ører. Og der kan man jo også bruge en almindelig rødgrænkogle. Hvis de tørrer lidt, så er der så nogle flager, der er nemmere at pille af her på koglen. Og der kan man som regel få den til at sidde fast i mosset, og ellers så er det bare at gå i gang med noget af det her elefantsnot eller en limpistol, og så sidder ørerne der. Og så en næse, det kunne jo være et bær fra skoven. Lige nu der er der lidt røde bær stadigvæk, som man kan plukke, og så kan man sætte den på som næse. Så mangler musen kun én ting, for det er en rigtig mus, og det er en hale. Og det er bare en pind, en ganske almindelig pind. Og den plejer man at kunne få sat ind i mosset her. Og hvis man ikke synes, den sidder ordentligt fast, så tager man bare noget mere ståltråd og vikler om. Og så har man så en farlig lille fyr her.